Jeg vil fortælle lidt kort om digitale forretningsmodeller og komme lidt ind på, hvilke modeller jeg har reflekteret over i forhold til, hvad der passer til min webshop, som indebærer bæredygtige rejser og rejseprodukter. Men først og fremmest, hvad er digitale forretningsmodeller? Det handler om, hvordan virksomheder de kan tjene penge online. Altså hvordan de skaber værdi digitalt og får kunder til at betale for det. Der findes selvfølgelig mange modeller, men jeg vil blot lige nævne nogle almindelige nogle. Vi har e-handel, som er webshop-modellen. Det er den klassiske, hvor man sælger fysiske produkter direkte via en webshop. Fordelene ved det er, at man har fuld kontrol over produkterne, kunderejsen og brandet. Ulemper, det kan jo være, at det kræver et lager, logistik, og konkurrencen kan selvfølgelig også være ret så stor. Dropshipping, det er, hvor man sælger webshoppen produkterne, men de sendes direkte fra leverandøren til kunden, så man slipper for at have et lager og opstartsudgifter. Til gengæld kan ulemperne være, at man mister noget kontrol over det her med leveringstid og kvaliteten. Abonnementsmodel, det er, hvor kunderne de betaler et fast beløb hver måned, og så får de det her produkt eller adgang til andre fordele. Og fordelen ved det er, at det giver en stabil indtægt. Og ulemperne, det kan jo være, at det kræver, at man løbende leverer værdi. For ellers så er det jo så, at kunderne de så opsiger deres abonnement. Salg af digitale produkter, det kan jo være mange. Alt fra e-bøger, online kurser eller rejseguides osv. Det leveres jo digitalt, så det kræver ingen fysisk håndtering. Og fordelene, det er jo, at der er næsten ingen omkostninger ved levering, og produktet kan jo så sælges igen og igen. Og i forhold til ulemperne, så er det jo, at det kan være svært at skille sig ud fra alt det gratis indhold, der allerede findes online. I forhold til min webshop, i forhold til hvilken model jeg bruger, så har jeg ikke lige sådan fast besluttet mig for det endnu. Men min case er jo en webshop for bæredygtige rejser og rejseprodukter. Og mit formål med det er i hvert fald at gøre det nemt at rejse med lavere klimaaftryk, både ved at sælge bæredygtige produkter, og samtidig også inspirere til grønnere rejsevalg. Og det kunne være igennem e-handel, som jeg tænker, jeg vil gå med model, fordi at jeg gerne vil sælge bæredygtig rejseudstyr, alt fra solcelle, powerbanks, shampoo bars osv. Og så skal jeg lige have arbejdet lidt videre på og så få lidt mere indsigt senere hen, om der skal være noget abonnementsløsning, eller hvad det eventuelt kunne være. Jeg tror i hvert fald, at det her med e-handel og den model, det er i hvert fald det, der passer rigtig godt til min målgruppe. Og det skal jo gerne være nogen, der er meget miljøbevidste, og min målgruppe, den har jeg sat fra 18 til 75 år. Og det skal jo passe til alt fra solrejsende og backpacker og familierejser osv. Så det var det.